Det, der bliver afgørende vigtigt, det er, at eleverne lærer at lære. Altså, at de får en særlig kompetence til selv at kunne tilegne sig viden. Fordi noget af det eneste sikre, måske det absolut eneste sikre, vi kan sige om fremtidige kompetencer, det er, at man skal besidde kompetencen til at kunne lære. Vi vil alle sammen, uanset, få brug for at skulle lære nyt hele livet og hele vejen igennem livet. Og det interessante ved det perspektiv, det er, at man må fokusere på så i skolen, ikke at selvfølgelig må de lære noget bestemt, og man har også bestemte indhold i skolen, men selve det at lære bliver en kompetence, som må indlæres i sig selv. Man må altså simpelthen fokusere på det at lære. Det bliver afgørende vigtigt for eleverne at få de grundlæggende færdigheder og viden i hus, mens de går i skole. Det vil sige, at de skal, og det er vigtigt, at alle bliver dygtige til at læse og skrive og regne. Dansk og matematikkompetence bliver betydningsfuldt. Fremmedsprogskompetencen bliver vældig betydningsfuldt. Fordi det er jo kompetencer, der er en forudsætning for, at man kan lære videre, at man kan lære nyt. Det bliver også vigtigt at have naturfaglig baggrund. Det bliver vigtigt at have problemløsningskompetence. Det bliver vigtigt at have IT-kompetencer, ikke mindst fordi meget læring vil komme til at foregå over forskellige typer af IT-platforme og medier og hvad ved jeg. På det sociale niveau, der vil det være betydningsfuldt, først og fremmest selvfølgelig, at have lært at kunne arbejde sammen med andre, således at man kan lave tilegnelsesprocesser i projektgrupper eller hvad det nu måtte være. Men det bliver også betydningsfuldt at kende til de sociale konventioner i skiftende kontekster, således at man kan indgå i samarbejder på gode og frugtbare måder. Så den sociale kompetence bliver vældig afgørende. På det samfundsmæssige niveau, der kan man sige, at en vigtig kompetence at lære i skolen, det er demokratisk sindelag, demokratisk indstilling og i det hele taget at kunne fungere i demokratiske samfund og kontekster. Hvad er det egentlig for mål, der sættes for, hvad eleverne skal have ud af at gå i skolen? Og indretningen af skolen, skolens organisering, den måde, vi skaber skolens rammer på, må, sådan som jeg ser det, så i så vidt omfang som overhovedet muligt, bidrage til, at lærerne og eleverne kan imødekomme de mål, kan komme de mål i møde, som er sat for, hvad vi ønsker, eleverne skal have ud af at gå i skole. Hvor man tidligere måske var optaget af, at alle elever skulle lære det samme, så vil man nok i dag sige i den moderne skole, at det er vigtigt, at alle elever opnår et optimalt udbytte af skolen. Og det betyder ikke, at alle elever nødvendigvis opnår det samme af at gå i skole, men det er helt afgørende, at de opnår optimalt udbytte. Det vil sige, at i hvert fald alle elever opnår det, jeg før kaldte grundlæggende kompetencer, viden og færdigheder. At nogen måske bliver rigtig kompetente på et område, mange helst, og at mange igen, så mange som overhovedet muligt, udvikler deres kreative, innovative kompetencer. Hvis vi ser på de skolesystemer i verden, hvor eleverne klarer sig bedst, så er de faktisk kendetegnet ved, at man holder forældrene ud af skolen. At det gælder i Finland, der afleverer forældrene eleverne ved skoleporten, og så tager skolen over. Men man bruger dog forældre som assistenter i skolen, men det er under kyndig vejledning af lærerne. Det vil sige, at skolen er styret, og det, der foregår i skolen, det er kørt af de professionelle, de veluddannede lærere, som man har i Finland. Det samme gør sig gældende i Singapore, hvor jeg lige har været på studierejse til, at der deltager forældre ikke i skolens arbejde. Men det er klart, at har man forældre, der har særlige jobs eller beskæftiger sig med særlige ting, som det kunne være inspirerende for eleverne at høre om, måske i de ældre klasser, når det gælder karrierevalg eller fortsat studievalg. Ja, så er det jo hensigtsmæssigt at invitere forældre til at inspirere til fremtidig uddannelse. Det vil være nærliggende. Men når det gælder selve skolens grundydelse, undervisningen, så tror jeg, jeg er tilbøjelig til at mene, at det er skolen og lærerne, altså skolen og skoleledelsen, og lærerne, der i vidt omfang må være styrende for inddragelsen af forældre, og det må hele tiden være med didaktiske begrundelser, man gør det, hvis man vælger at gøre det.